Hvordan bekommer det dig? Det rører mig ikke spor. Jeg var slet ikke klar, at den ene var tysk. Man kan vælge at gå og se en film, eller man kan vælge at være med til at lave en film omkring det. Jeg valgte jo så det sidste. Umiddelbart så er det noget, det tager lang tid. Det er ikke bare noget, man gør i løbet af 5-10 minutter. Jeg er meget interesseret i historie, og sådan, når de så skulle hernede optage, så synes jeg, det kunne være spændende at være med. Det var min far, der har skrevet bogen, som film er inspireret af. Så derfor vil jeg rigtig gerne med og være en del af det, og ja, også få prøve at være statist i en film. Here we go. Rehearsal is clear. Det er lige før, og jeg vil kalde det en mission for os faktisk, at med filmen her gør vores bidrag til, at historien om sønderjyderne under 1. verdenskrig bliver en del af Danmarks historie, og ikke bare en del af den sønderjyske historie. Vores hovedperson, han når lige at blive far, inden han drager krig, men da han kommer hjem, kan sønnen, som nu er blevet 3 år ældre, ikke genkende ham. Og han får ikke rigtig lov til at komme tæt ind på livet af ham, fordi han jo lever i skjult. Jeg spiller Karl. Det er ham drengen, som det blandt andet handler om. For eksempel, da faren kommer hjem fra krigen, så er jeg jo sådan bange for ham. Er jeg tysk? Er jeg dansk? Eller måske vigtigst, er jeg et ordentligt menneske? Og det er en problemstilling, et paradoks, som jeg synes er ualmindeligt aktuelt. Det her med national identitet og hvad er det at være dansk egentlig? Det er nogle spørgsmål, som vi tumler med også nu her, 100 år efter. Og her var det altså, ja, de her godt 5% af sognets indbyggere, der faldt bort. Ja, som faldt i den krig, ikke? Ja, hvad det betyder for mig personligt, jeg kan sætte mig ind i det med min baggrund som feltpræst, hvor jeg selv har været ude og banke på døre, og skulle komme og formidle et knusende budskab. One row ahead. Yeah.